Det er Ulvebrødrene. Og vi filmer lige en, der er i gang med at tage et dejligt jacuzzi-bad. Hey, hvor gik du hen? Hvorfor står Der er det. Ham der stadigvæk den der tatovering. Man kan ikke fjerne en tatovering, Klapfrød. Hold med vand. Vi laver. Så er de op helt i det der tårn. Det er det bare. Hej. Og det er den grønne uld. De svømmer allerede i sejlet. Vi sidder og deltager hele dagen. Hvad laver du? Jeg ved godt, hvorfor ham der den tykke en har det der tatovering på. For at være sej. Det er. Hvorfor vil han bare gerne være sej? Det der video skal vi helt klart Jeg se. fordi han tror, han er stærke. Og han er stået, og han... Jeg vidste ikke, han havde tatovering på bilen. Men husk det, der... Hey, lad være med at lægge kildevand derinde. Det var under dig i spillet. Det var sjovt. Eller lave. Jeg sidder med kildevand og noget dejligt varmt vand. Hey, hvor gik du nu ind? Nå der. Ja, hvorfor gør du egentlig det? Hey, du vil ikke igen. Nå der. Nej. Nej, det er mamma. Yes. Men jeg kommer om lidt. Hey, hvor gik du nu hen? Jeg var lige på pause. Yes. Og forresten, det var en for sjov video, vi lavede. Sådan her langt eller noget. Det var tak. Eller skal den bare være 1 minut? Det var 1 minut. Farvel. Farvel.